Hvorfor vi elsker Filippinerne. Hej alle sammen. Vil du vide, hvorfor folk er vilde med Filippinerne? Dette sted har det hele. Gør dig klar til at finde ud af, hvad der gør Filippinerne så specielle. Velkommen til kanalen. I dag taler vi om Filippinerne. Det er et land i Sydøstasien. Det består af mange øer. Lad os udforske de bedste ting ved det. For det første er strande fantastiske. Tænk på hvid sand og blåt vand. Palawan og Boracay er super berømte. Du kan svømme, dykke eller bare slappe af. Men der er mere end bare strande. Bjerge er grønne og kølige. Risterrasserne er som kæmpe trin på bakker. Naturen er overalt omkring dig i Filippinerne. Næste emne er filippinsk mad. Det smager så godt. Har du hørt om adobo? Det er kød, der er tilberedt i sojasauce og eddike. Sinigang er en sur suppe. Prøv halo halo til dessert. Det er en fed blanding af frugt, is og mælk. Du vil ikke komme til at sulte på Filippinerne. Filippinere er kendt for at være venlige. De smiler meget og elsker at hjælpe. De behandler gæster som familie. De fleste mennesker taler engelsk godt. Det er nemt at tale og få nye venner. Det gør rejser enkle og sjove. Filippinerne elsker en god fest. Festivaler er lyse og høje. Sinulog i Cebu har dansende på gaderne. Atiadehan i Kalebo er fyldt med kostymer og trommer. Disse begivenheder viser kulturen. De er sjove at se. At rejse på Filippinerne koster ikke meget. Du kan finde billige steder at bo. Mad fra gadehandlere er lækker og billig. Det er nemt at komme rundt på busser og jeepneys. Du kan se meget uden at bruge for meget. Så det er derfor, vi elsker Filippinerne. Det har skønhed, mad, venlige mennesker, sjove tider, og det er nemt for din penge på. Planlæg din rejse nu. Hvad elsker du ved Filippinerne? Fortæl os i kommentarerne. Kan du lide denne video og abonnere for flere rejseidéer? Tak fordi du så med.